What's up, Vilas her? Jamen, det her det er så, Trollface, episode 2. Ja, der er ikke kommet episode 1 ud endnu, men der er heller ikke lavet en. Det er bare Trollface, dansk og et eller andet. Nå, men jeg viser med Trollface 2. Det er blevet meget grimmere end med Trollface 1. Der er ikke kommet nogle videoer ud endnu i et stykke tid, fordi det der er sket, det er bare, at jeg har simpelthen ikke haft nok tid til det, og jeg har heller ikke haft lyst til det. Så det er sådan nogle gode eksempler. Så ja, her med Trollface. Magisk Trollface med blævrende øjne og homobryner. Det ene næsebor er meget større end det andet, og skæg og skægstubbe. Ja. Og her er mit gamle Trollface. Skriv i kommentaren, synes I. Det er klart, det her er bedre. Og jeg glemte lige det, jeg sagde med skriv i kommentaren. Det er bedre end det der, fordi det her er tegnet op med tus. Og det her er tegnet op med blyant. Kan man fucking op tydeligt se. Og jeg skal til at optage noget Minecraft multiplayer også. Men det der så skete, da jeg prøvede at komme ind, var, at jeg skulle spille noget Superior Gaming. Så kunne jeg ikke deltage sammen. Så gik jeg ned på Sweeping Skyblock. Så den det der. Og så gik jeg ned på den her server. Hov, der kunne jeg heller ikke deltage med alle mine andre server. Det er bare lort. Og det her er min single. Jeg vil ikke spille single, det er bare lidt. Ja. Så det var alt her fra Trollface episode 2. Farvel.